Hej, jeg hedder Brian Strøde, og jeg er selvstændig content specialist. Her i eftermiddag skal jeg ud og holde et oplæg om lige præcis B2B content, og hvordan man bruger det til at understøtte sine kunders købsrejse. Det oplæg tænker jeg også gerne ville indvie dig en lille smule i, så derfor så vil jeg lave en lille video gennemgang af det, og lad os da bare springe direkte ud i det. Jeg deler lige min skærm en gang her, først lige 2 ord om mig selv. Jeg har sådan en lille soloforetagende, hvor jeg hjælper tekniske videnstunge B2B-virksomheder med både den strategiske del af deres inbound marketing, og så også lavpraktisk udførelse af eksekvering af content. Jeg har i mange år arbejdet i et inbound bureau, og jeg har været medejer, og har i den forbindelse haft fingre nede i maskinrummet i rigtig mange forskellige B2B-virksomheder. Så er jeg sådan helt oprindeligt uddannet journalist, og det er nok også den tilgang, som jeg har taget med mig i forhold til at have min forkærlighed omkring det her med at skrive og producere indhold, som er både kan uddanne og inspirere ens målgruppe. Det jeg vil løbe igennem nu her er lidt om B2B content som koncept, om man vil jeg komme ind omkring købsrejsen, fordi den er så væsentlig et omdrejningspunkt for, hvad for noget indhold det giver mening at lave. Og så vil jeg tale om det indhold, som netop skal understøtte købsrejsen. Og fordi det publikum, jeg skal tale til i eftermiddag, er mange af dem er selvstændige eller sidder i små virksomheder, som ikke har en marketingafdeling, der måske på samme måde vil kunne gå ind i det her emne, som de kunder typisk vil arbejde sammen med. Så vil jeg komme lidt ind på, hvordan kan man gribe det an, hvis man nu sidder selv eller har begrænsede ressourcer at gøre med. Så hvorfor overhovedet tale om B2B-content som noget særligt, som adskiller sig fra andet? Det handler rigtig meget om, at når vi som køber agerer i en B2B-kontekst, så er det ofte, ikke altid, men ofte, nogle relativt komplekse køb. Der vil være en del mennesker involveret. Det koster typisk nogle penge, hvis man skal ud og købe, uanset om det så er software, en softwareløsning, om det er en produktionsmaskine, eller hvad det kunne være, et dyrt konsulentforløb. Typisk er der noget, som har en vis kompleksitet, og det er det, som det her indhold skal bruges til. Det er at hjælpe med at gøre den her beslutning mindre kompleks, hjælpe ens kunde med at træffe den rigtige beslutning, altså være noget uddannende indhold. Så i modsætning til måske sådan rent BTC, hvor det mere handler om at inspirere og vække et behov og en lyst til at købe noget, så er der et uddannende aspekt i B2B-content, som handler om at tage ens modtagere i hånden og hjælpe dem igennem en beslutningsproces. Og så vil der ofte være et lead-genererende element, når vi taler B2B-virksomheder, og man vil gerne i kontakt med nogle potentielle kunder, og i kontakt på den måde, at man gerne vil have deres kontaktoplysninger, så man kan sende dem noget mere indhold, så man kan ned ad vejen måske få en salgsafdeling til at tage fat i dem, og forhåbentlig få gang i en dialog, der kan føre til et køb i sidste ende. Og når vi snakker B2B, så er der en bestemt købsrejse, som vi ofte bruger. Altså den kan se ud på mange forskellige måder. Der findes mange forskellige skal vi kalde modeller over det her. Jeg kan egentlig godt lide at arbejde med en ret simpel udgave, som er sådan en klassisk inbound marketing købsrejse, hvor vi har 3 faser, som vi trækker folk igennem, og så løber jeg dem lige igennem en for en her. Den allerførste fase, det vi kalder awareness eller opmærksomhedsfasen, hvor den persona, som vi prøver på at få i tale, altså den pointe i sig selv er, at vi prøver ikke at tale bare til alle eller til en virksomhed. Vi prøver på at tale til en specifik rolle, som vi ved er væsentlig i forhold til de virksomheder, vi gerne vil i kontakt med, som har noget at skulle have sagt i forhold til at kunne beslutte,
eller i hvert fald influere på den beslutning, om de skal købe vores produkt eller ej. Så her i den indledende fase, der vil vores personer blive opmærksomme på et behov eller et problem, og begynde at lave noget research for at forstå det her problem, finde mulighed for at komme et andet sted hen. Man er ikke rigtig fokuseret på specifikke løsninger endnu, men man er mere fokuseret på at løse de opgaver, som nogle gange er forbundet med det arbejde, man har. Hvis man er produktionschef i en virksomhed, jamen, så handler det måske om at sikre, at et produktionsapparat har en høj overtid, eller at man har få fejl, eller og så videre. Det handler mere om det, end det handler om at skulle ind og finde specifikke løsninger. Man er fokuseret på sit eget job to be done, så at sige. Den næste fase, lad os sige, men nu, det er så der, hvor vi kommer over i en overvejelsesfase mellem forskellige typer løsninger. Man er zoomet ind på sit problem, man er bevidst om, at man har et behov, og nogenlunde hvordan det ser ud, men der kan være forskellige måder at løse det her problem på. Det kan være, at man skal gøre noget andet end det, man gør nu, investere i en anden løsning, ændre nogle processer. Der kan være mange veje til Rom for så vidt. Og her er en rigtig væsentlig del af den her B2B-købsrejse jo altså at finde ud af, hvordan navigerer vi i de her forskellige løsninger, hvordan vurderer vi, hvad er det bedste, hvad er konsekvenserne af det ene frem for det andet, og der er enormt mange spørgsmål, som melder sig i den her fase, som er i hvert fald et af de steder, hvor man kan sige, det adskiller sig en del fra klassisk BTC-content, hvor der simpelthen bare er mindre på spil ofte. Lad os sige, at man så får zoomet ind på en specifik løsning, jamen, så er man hen et sted, hvor man nu kan træffe en beslutning, så skal man vælge en leverandør, man skal vælge nogen til at løse det her problem for sig, og så er vi mere inde i at skulle finde ud af, have fat i, ligesom have den rigtige mavefornemmelse i forhold til, hvem skal vi gå med, hvem tror vi på kan løse det her for os. Så nu skal vi vælge en specifik leverandør, vi har valgt hvilken type løsning vi vil have, nu skal vi vælge, hvem det er, der skal levere det. Og der er lige pludselig nogle helt andre spørgsmål, som melder sig. Så den her progression, når man bliver opmærksom på noget, til at man zoomer ind på løsningen, til at man finder ud af, hvem har man tillid til, kan levere den løsning, det er i en forsimplet udgave af købsrejsen. Når jeg siger forsimplet, så er det jo fordi, at det i virkeligheden sjældent er sådan, at man bare trækker folk igennem fra den ene til den anden. Altså, at det vil jo være, at man falder måske ind og ud, og der er forskellige mennesker i spil undervejs. Så i virkeligheden er den her Gartner-illustration af en købsrejse jo nok mere præcis, at der sker alt muligt undervejs, fra man får identificeret sit problem, til man får udforsket, hvilken løsning man skal have, for at finde ud af, hvad er det, vi har brug for, og så vælger en leverandør til sidst. Og alle de her pile frem og tilbage viser nogle af de ting, som er på spil under en kompleks B2B købsrejse. Men for at gøre det håndterbart, så synes jeg stadigvæk, at den anden model er absolut gangbar. Den gør, at vi har noget operationelt at kunne arbejde med, og den er stadigvæk reel. Altså det vil jo altid være sådan, at du vil skulle igennem de her 3 faser. Det kan være forskelligt, hvor man kan sige, at det største tryk ligger, men det vil altid være sådan, at du skal have sat nogle flueben i de her 3 faser, før du er klar til at lave et køb i en B2B-sammenhæng. Og for at kunne håndtere dem, så gør jeg ofte brug af et Buyer's Journey Mapping værktøj, hvor simpelthen gennemgår de 3 faser. Vi gennemgår 3 faser slavisk, og besvarer nogle specifikke spørgsmål i alle 3 faser. Formålet med at gøre det her, er jo simpelthen at få greb om, hvad der er på spil for den personer, som jeg gerne vil ud og have fat i, for den målgruppe, jeg gerne vil have til at engagere sig, og som jeg gerne vil i dialog med. Hvad der er på spil for dem undervejs, hele vejen fra awareness over til decision-fasen. Så lad os prøve at se på nogle af de her spørgsmål. Hvis du starter her i en opmærksomhedsfase, hvor vi prøver at få styr på, hvad er det, vores personer ønsker at opnå. Jamen,
Så har vi 6 spørgsmål her, som er, den første er, netop, hvad ønsker vores personer at opnå? Hvad er vores personers primære pain og udfordring? Så det er den første egentlig noget med nogle ambitioner, noget positiv drive, hvor vil vi gerne hen, hvor vil vi gerne rykke os hen. Og den anden er ofte, måske noget af det allervæsentligste, at finde ud af, hvor er det gør ondt, hvad er det, som kræver en forandring i dag. Hvad er need to i forhold til at ændre noget, så vi kan komme et andet sted hen. Og så det tredje spørgsmål handler om, hvad gør vores personer så i den her fase i forhold til de her pains? Hvad prøver de typisk at løse det? Hvem taler de typisk med? Og for at gå videre til det næste spørgsmål, så det, hvad for en følelsesmæssig tilstand er vores personer i den her sammenhæng? Det kan måske lyde lidt fluffy, men ideen med det er, at hvis vi har en idé om, vi taler til en person, som er nysgerrig, entusiastisk, så tilsiger det en bestemt form for tone eller indhold. Hvis vi taler til en, som er frustreret og mangler overblik og irriteret over ikke at kunne få løst et lavpraktisk problem, så er det måske lidt en anden tilgang, vi skal have til det. Hvis vi går videre til det femte spørgsmål, så handler det om, med de her 4 ting, øverst ovenstående ting in mente, hvad kan vi så gøre som virksomhed for at hjælpe vores personer videre i den næste fase, som jo så er overvejelsesfasen. Det er der, hvor vi gerne vil have, at de har også vores løsning på radaren, når de skal til at finde ud af, hvordan løser jeg det problem, jeg står med. Og det sidste er, hvilke spørgsmål har vores personer brug for at få svar på. Og lige præcis det her med spørgsmål, det er måske det allervæsentligste, når det handler om at omsætte det til, senere skulle omsætte det til indhold. Fordi det, vi skal bruge det her til, det er jo som en trædesten til at finde ud af, hvad for noget indhold kan vi lave, som taler ind i lige præcis det her. Så her handler det om at være super konkret, få nogle helt konkrete spørgsmål noteret ned, som de søger svar på. Det kan være, at det vil være noget, de kan søge på Google efter, det kan være noget, de vil spørge deres kolleger om, eller spørge folk, de kender i andre virksomheder. Men nogle af alle de her overvejelser, som vi gerne vil ind og påvirke, og hvor vi gerne vil have noget taletid. Og de her 6 spørgsmål, dem vil jeg typisk gå igennem for alle 3 faser. Det er de samme spørgsmål, men de vil så have en anden toning. For når vi så kommer over i den næste fase, så er det noget andet, som vores personer ønsker at opnå i den her sammenhæng. Så er vi nu fokuseret på løsningen på et problem. I en B2B-sammenhæng, så vil det måske ofte handle om her, at få et form for overblik over, hvilke muligheder har jeg egentlig at gøre godt med. Fordi man typisk kigger ind i, eller ofte kigger måske ind i en faglighed, som man ikke kender, eller et marked, som er broget, hvor der findes mange forskellige typer leverandører, og det hænger også sammen med de pains, som er, altså simpelthen fundet ud af, at ofte campaign er, jeg tror måske, jeg sammenligner æbler og pærer, når jeg sammenligner den ene løsning med den anden, så hvordan i alverden navigerer jeg i det her? Og der er vi netop tilbage med noget af det, jeg nævnte tidligere. Det handler om at hjælpe modtageren med at navigere i alle de her overvejelser, alle de her spørgsmål. Så lad os sige, at man i overvejelsesfasen også går de her ting igennem. Hvordan kan vi bedst hjælpe dem videre til en beslutningsfase, hvor de meget konkret overvejer os som leverandør, og hvad for nogle spørgsmål har de i den her midterste overvejelsesfase. Og så havner vi over i beslutningsfasen, hvor det bliver en mere håndholdt dialog, kan man sige, ofte. Og i de 2 første, der er det måske mere digitalt content, vi er ude i, hvor når vi er inde i en konkret salgsdialog i en B2B-sammenhæng, så vil det jo ofte være en en-til-en dialog, eller i hvert fald måske en til en hel gruppe af mennesker i en virksomhed, som er i gang med at købe noget. Og her er det så igen nogle andre ting, som er på spil. Det handler om at opbygge noget tillid. De skal stå tilbage med en rigtig mavefornemmelse i forhold til at være trygge i, at den investering, de laver, det rammer ikke dem selv i røven senere. At de
har et overblik over, hvad sker der efter, at vi har skrevet under på den her kontrakt. Hvad kigger vi så ind i? Hvad betyder det for os? I det hele taget have en sikkerhed omkring, hvad vi er i gang med at købe, og tror vi på, at det her det bliver en succes, sådan som en udregning af ROI vil også ofte være på spil i den her sammenhæng. Så for at få et greb om vores købsrejse, så vil jeg gå de her 6 spørgsmål igennem for alle 3 faser. Og jeg vil gøre det grundigt. For noget af det, der ofte går galt, når vi snakker buyers journey mapping i en B2B-sammenhæng, er, at det simpelthen ikke bliver dybt nok til, at det rigtig er brugbart. Vi bliver på sådan et selvfølgeligt niveau. Så det handler om, hvis man skal have noget ud af det her, at blive ved med ligesom at gå lidt dybere ned i hver enkelt spørgsmål, og se, hvad ligger der bag ved det ene behov. Hvordan kommer vi ned og bliver konkrete på, hvad det er, de har brug for i de enkelte sammenhæng. Det man så kan stå tilbage med, når man har gjort det her, det er sådan en matrix, som det du kan se her. Det er godt, det kan være, hvis du ikke nødvendigvis lige kan se, hvad det er, der står, men pointen er bare, at her har du faktisk et ret godt billede af, hvad er der på spil for vores persona i de 3 faser. Hvad ønsker de at opnå i hver enkelt fase? Hvad er det for nogle pains, der er væsentlige i hver enkelt fase? Helt ned til, hvad er det for nogle helt konkrete spørgsmål, som de gerne vil have svar på i hver enkelt fase. Det her det er taget fra en virksomhed, som sælger mærkningsløsninger til industrien, som er sådan integreret på en produktionslinje, hvor de har brug for at få mærket noget produktion, nogle varer. Og der er alle mulige ting, som melder sig i forhold til i den indledende fase, for eksempel kan man overhovedet lave en mærkning på det her produkt, om det så er med laser eller gravering, eller hvad det nu kunne være. Og hvordan undgår jeg fejl i det? Hvordan kan jeg integrere det i den produktionslinje, jeg har? Og til at man skal over og finde ud af, hvordan kan jeg vælge en rigtig løsning, når det nu er så svært at sammenligne, og hvordan vil det, hvis vi skal gøre det, hvordan ser det konkret ud på mine materialer, og så over i en beslutningsfase, hvor det måske handler mere om, hvem har jeg gjort det her for tidligere, har der brug for, at mine medarbejdere bliver trænet i noget, og hvordan foregår det, og hvad med support. Og det man står tilbage med her, er altså et ret godt udgangspunkt for at begynde at lave indhold. Du kan tage hver enkelt af de her spørgsmål, så kan vi sige, okay, vi er lige blevet enige om, at det her spørgsmål det er vigtigt i den her del af købsrejsen, og for at skubbe folk videre til den næste del af købsrejsen. Så hvordan besvarer vi det? Besvarer vi det i dag? Digitalt kan man finde noget indhold om det på vores website for eksempel, og hvis ikke, jamen, så er det jo et sted at starte. Så er der jo brug for, at vi tager fat i det her spørgsmål, og så laver indhold om det. Og det kan have mange former. Men altså, basalt set, så tager vi de her spørgsmål fra købsrejsen, de her behov og udfordringer, og bruger dem som benzin til at lave en contentplan. Så, og det kan være alt fra artikler til, som i det her tilfælde, en interaktiv test, som kan finde ud af, om hvad for en mærkningsteknologi, der vil være rigtig til et specifikt materiale, til at man kan lave en checkliste til, hvad nu hvis du vil insource mærkning, i stedet for at skulle have det sendt ud af huset, hvad har du så brug for? Og forskellige former for artikler, som gør modtageren klogere på de sådan konkrete lavpraktiske udfordringer, som de står med i den indledende fase. Og sådan gør man så for alle 3 faser. Og pointen med det her er, at i stedet for at sætte sig ned og tænke, hvad kunne vi finde på, der kunne være spændende at lave? Vi skulle ikke give et nyhedsbrev næste måned, men hvad kunne være sjovt? Hvad rører sig? Så på en måde bliver det måske lidt for fragmenteret, nogle gange lidt for tilfældigt, hvor hvis man går den her vej, så begynder content at være strategisk. Så tjener det et formål, så har det en helt klar funktion. Det
er målrettet en bestemt person. Det er målrettet den her personas bestemte behov i bestemte dele af købsfasen. Så det er en form for mekanik, som skal hjælpe vores modtager, vores personer med at komme godt igennem en købsrejse. Og få tillid til, at vi som virksomhed ved, hvad vi snakker om, sådan at man i sidste ende står og føler sig godt klædt på til at kunne træffe en købsbeslutning og turde sætte en underskrift på en kontrakt. Godt. Lad os lige prøve at gøre det konkret. Jeg har taget et sådan meget klassisk, kan man sige, eksempel med, som er en virksomhed, der hedder Perfion, som jeg tidligere har arbejdet med. De sælger Product Information Management software, eller et system, som hjælper virksomheder med at holde styr på deres produktdata. De taler til eksempelvis en marketing manager. Og det de ved er, at der er på spil i sådan en awareness-fase for en marketing manager, er, at de vil ofte skulle i gang med noget e-commerce på en eller anden måde. De vil hvis de får udstukket, nu skal vi til at sælge på nettet, så opstår der nogle behov i den her virksomhed. Så opstår der behov for at have styr på sine produktdata, og derfor giver det mening at lave noget indhold, som handler om, hvordan bliver man som B2B-virksomhed klar til e-commerce. Så lad os sige, at vi får vores marketing manager til at være interesseret i det, så kan han eller hun læse noget om, hvordan man bliver det, og bliver på en måde sådan lidt zoom ind på PIM som en mulig løsning. Og så har vi i en overvejelsesfase en købsguide, som er sådan et af mine absolut yndlingsformater, som simpelthen hjælper modtageren med at navigere i den her købsbeslutning. Hvad for nogle spørgsmål har jeg brug for at kunne svare på, for at jeg får taget en rigtig beslutning? Hvad skal jeg være opmærksom på? Hvilke faldgrupper skal jeg undgå at falde i? Fordi hvis du nu står som B2B marketing manager, og du ikke har købt PIM software før, eller PIM-system før, jamen så har du svært ved at finde ud af, om du vælger det ene, hvordan du skal vælge det ene eller det andet, og hvordan finder jeg det, som så passer til mit behov. Og det er jo ikke en uvæsentlig, det er ikke en uvæsentlig investering, så du har virkelig brug for at ramme rigtigt første gang. Og lige præcis det her med, at man når man som købende part er med til at købe noget, som er forretningskritisk, som er dyrt, både i indkøb, men jo næsten endnu mere, fordi det er inde og rokke med nogle forretningsprocesser, som hvis sådan et projekt, det kører skinnerne, så koster det på rigtig mange parametre. Så man har brug for at være sikker på, at man træffer den rigtige beslutning. Og det er altså noget, som vi som virksomheder i høj grad kan bruge, så vi kan hjælpe folk med at navigere i det her, og træffe de rigtige beslutninger, og være dem, som hjælper dem til at finde ud af, hvad der er det rigtige for dem. Nu siger vi så, at de er nået til et sted, hvor de har styr på, hvad har jeg brug for at vide, for at kunne træffe en rigtig beslutning om at købe et PIM-system. Og den sidste, et element her i en beslutningsfase, den hedder så den gode PIM-implementering. Så der er vi der er de jo inde og overveje Perfion som en løsning, og Perfion viser, okay, hvis vi går den her vej, der er styr på det, vi ved, hvordan det her det skal implementeres, her har et indblik i, hvordan vi arbejder, så kan man ligesom få et mentalt billede af, hvad sker der, efter vi har købt. Okay, vi kan se, at de har en fast proces, vi kan føle os trygge i, at vi bliver taget i hånden, så er man mere tilbøjelig til at turde sætte den underskrift. Nu er det her sådan 3 gode guides eller white papers, men det her det kan selvfølgelig det kan selvfølgelig være alle mulige andre formater. Lad os prøve at tage en anden virksomhed, i virkeligheden samme proces, men bare med nogle andre formater. En virksomhed, som hedder JLI Vision, som sælger inspektionssystemer til kvalitetskontrol i industrien, vi kalder Machine Vision. Der har vi blandt andet lavet et indholdsunivers, som vi kalder for Vision Lab, som er nogle små sådan uddannende rådgivende videoer, hvor ingeniørerne fra
fra JLI Vision, de fortæller om, hvordan de løser lavpraktiske problemer. Nogle af de her problemer, som man står og knokler med, hvis du nu er projektleder ude på en eller anden produktionslinje og skal finde ud af, hvordan gennemfører vi en god kvalitetskontrol, så vil der være nogle helt lavpraktiske udfordringer, som man har brug for at få løst. Og ved at inspirere til, hvordan man med machine vision kan løse dem, jamen, så har JLI en mulighed for at komme på lystavlen hos de her mennesker. Og de gør det så samtidig på en måde, hvor de får iscenesat sig selv som eksperter på deres felt. Altså de udlægger ligesom teksten, fortæller os, sådan her gør vi, sådan her arbejder vi, det her er en måde at løse det på. I en overvejelsesfase, der har de så for eksempel en interaktiv test, som hedder Can this be inspected? Fordi et af de primære spørgsmål, der melder sig i købsrejsen for de virksomheder, som de taler med, er egentlig, kan man overhovedet lave machine vision inspektion af et emne som vores, af en plade, der har den her størrelse, eller af et glaselement, eller af hvad det nu kunne være. Og der er ligesom lavet en test, hvor man svarer på et dusin spørgsmål om det emne, som man gerne vil have inspiceret. Og så får man til sidst, så ryger man ligesom i en af 3 kasser i forhold til, om det bliver en simpel opgave, om det er en semi-kompleks opgave, eller det er en kompleks udviklingsopgave, som man står overfor, hvis man gerne vil bruge machine vision til at løse det. Og man får også en cirka pris på, hvad det vil koste. Og det her, det er jo super godt indhold på flere måder, fordi hvis jeg nu står i en situation, hvor jeg har brug for at finde ud af det her, så vil jeg jo, så det er en hurtig, god måde at få en pejling på, er det her en vej at gå for mig? Er det en mulig løsning blandt andre løsninger? Og det giver mig et individuelt output, i stedet for at jeg kan læse en generel tekst om det og prøve at danne mig et billede. Jeg får noget, der er lige præcis tilpasset mine behov. Og hvis man så kigger på den anden side af skærmen, han har sagt, altså så i den her situation afgiver jeg jo en hel masse information om mit behov. Og når jeg udfylder sådan en test her, så accepterer jeg også, at de her data bliver gemt. Og det betyder jo, at JLI Vision så har de her data nu i deres CRM, og kan bruge det som afsæt for en informeret dialog, hvis de skal tage fat i den her mulige kunde, som har udfyldt den her test. Så det giver jo noget viden, som gør en salgsdialog mere kvalificeret, og altså bare nemmere at få taget hul på, for man ved ligesom, hvor de gerne vil hen af, og man ved, om det er muligt at hjælpe dem eller ej. Over i decision-fasen, der har vi eksempelvis en god gammeldags ROI-beregner, hvor du kan smide, altså simpelthen Exceler, du kan smide dine egne data ind, og så får du et output på, hvornår giver det her mening rent økonomisk. Og det er jo et konkret værktøj. Man står, hvis man skal have gennemført det her, så har man givetvis et behov for i sin virksomhed at overbevise nogle andre, en styregruppe eller en ledelse eller noget, eller sig selv, om at det her er en købsbeslutning, som giver økonomisk mening. Og der er en ROI-beregning et helt oplagt værktøj for at konkretisere det og se, jamen, alt andet lige, det her det ser ud til inden for 2 år, så er penge tjent ind igen. En helt afgørende del af det at kunne træffe den købsbeslutning. Og det er jo sådan et buying job, som man står med til sidst i en købsproces, og det kan vi hjælpe dem med på den her måde. Så det er jo en måde at prøve at trække en virksomhed igennem den her købsproces. Så det går, at de dumper ind forskellige steder, men igen, det er nogle mentale flueben eller helt konkrete buying jobs, der skal laves undervejs, og det kan vi bruge indhold til at hjælpe dem med. Men okay, hvad nu hvis man ikke er en mellemstor B2B-virksomhed, men bare er sig selv, bare konsulent, og det hele måske ikke ser så komplekst ud, end som så. Giver det så mening at tænke købsrejse? Giver det mening at tænke content? Og ja, det gør det naturligvis, fordi uanset hvad, så er du ude for at sælge noget, og så findes der en købsrejse, og den skal man kunne tale ind i.
Det kan godt være, at den ikke er så kompleks, som det vil være, hvis du køber et machine vision anlæg til 1 million, men der er alt andet lige en købsrejse, som man kan tale ind i med indhold. Og det man jo i hvert fald også kan bruge indhold til, hvis nu for eksempel er solo-konsulent, en blandt mange ofte, så kan man jo bruge indhold til at stå ud fra mængden, til at og hvis man ligesom over tid har udgivet indhold, som er med til at forklare, hvor det er, man står, og hvad det er, man gerne vil, hvordan man arbejder, jamen, så kan man blive ham der med, eller hende der med det der. Altså man får ligesom man bliver forbundet med noget fagligt, og man formidler sin faglighed. Og det kan være helt afgørende i forhold til at blive valgt til fra. Så du kan bruge det som et differentieringsparameter i forhold til konkurrenter. Og altså som den bedste måde at vise nogen, eller overbevise nogen om, at man er dygtig. Det er jo ved ikke bare at sige det, men ved at gøre det, ved at vise det. Brug hvis du deler ud af din viden, så kan folk se, at du har den. Og på den måde er der i højere grad til mulighed for at opbygge en tillid til, at du faktisk er ekspert. Så ager som sådan og del ud af din viden. Og så handler det jo også om at give folk en mulighed for at vælge dig til. Altså at sige, det der, det resonerer. Det forstår jeg, det vil jeg gerne, hende eller ham vil jeg gerne arbejde sammen med. Eller på den anden side sige, den der tilgang til, det er ikke mig. Hende skal jeg ikke arbejde sammen med, ham skal jeg ikke arbejde sammen med. Så det handler både om at stå et sted, hvor man både kan blive valgt til og fra. Og i den sammenhæng er der sådan en meget simpel, kan man sige, model, som kan være enormt god at bruge i den her sammenhæng. Altså simpelthen opstille en form for old way, new way tankegang. Old way forstået som, det her det er den måde, min branche typisk har ageret på. Det er den måde, det problem, som jeg hjælper med at løse, typisk er blevet løst på. Det er der x, y, z problemer med. Sådan her gør jeg nu. Sådan her gør jeg. Det her det er den nye måde at gøre det på. Det er bedre på grund af x, y, z. Så stiller man sig et sted, hvor man tager stilling til sit fagområde. Siger, sådan er der mange, der gør. Det er ikke min måde at gøre det på. Jeg gør det på en anden måde. Jeg har de her holdninger til det. Jeg synes, at mit felt skal bevæge sig i den her retning. Og den her old way, new way er jo også simpelthen en måde at finde at skille sig ud på, og have et meget klart sådan, ståsted, hvor folk kan se, det er ham, der står for den der måde at tænke på. Det betyder ikke, at du skal opfinde noget nyt, nødvendigvis. Det betyder ikke, at du skal være fuldstændig unik, men du skal have nogle holdninger og faglige ambitioner, som du kan beskrive på en måde, så det ikke bare er business as usual. Der skal være en grund til, at man går med dig, og det kan du bruge indhold til at understøtte. Og det handler jo, på den måde, så handler det jo stadigvæk om købsrejsen, det her. Også selvom man bare er en enmands konsulentbutik, der hjælper virksomheder med rekruttering, eller hjælper virksomheder med at implementere software, eller hvad det nu end måtte være, så har dem, du taler med, nogle daglige udfordringer, som du kan tale ind i. Det er der, hvor du bliver relevant at forholde dig til. Du fortæller ikke bare om dit produkt, men du fortæller, hvordan de kan løse deres udfordringer. Selvfølgelig det, som er relateret til det, du nogle gange sælger, det er ikke så relevant, hvis det bare handler om, hvordan de får skiftet filter i kaffemaskinen, men hvis det nu, men de problemstillinger, som lægger sig op af dit område, det er dem, du skal prøve at hjælpe dem med. Og så er der jo en købsbeslutning, som man kan hjælpe dem med at navigere i. Hvis du har været vant til at gøre det ene, så skal du tænke over de her 3 ting, fordi så står du bedre i forhold til at kunne træffe en købsbeslutning. Og den sidste del, som så er det her med at vise hvordan du arbejder.
Vis, hvad dine processer er. Hvordan du gør, så folk kan se, og hvis jeg køber hjælp hos ham eller hende, så ved jeg, hvad jeg får. Og så kan du stå i en situation, hvor de her salgsmøder, som man skal holde, de ændrer sig ret meget, fordi præmisserne er på plads. Folk, de ved godt, hvad de vil købe. De har læst det, du har skrevet, eller set de videoer, du har lavet, og tænkt, ja tak, det forstår jeg, det vil jeg gerne. Og så handler det mere om at få rammerne omkring samarbejde på plads, end det handler om at skulle forklare, at jeg gør sådan, og det kan hjælpe dig på den måde. Alle de der ting, det har folk selv, det har folk selv researchet sig frem til. For det er jo også en helt væsentlig underliggende pointe i det her, at ens målgruppe i en B2B-sammenhæng undersøger meget mere på egen hånd nu, end man måske har gjort, hvis man går nogle år tilbage, hvor det i højere grad var lagt op til, det var mere, altså kortene var ligesom på sælgernes hænder, så nu sidder man som køber med alle kortene, fordi man har typisk adgang til al viden, og man vil gerne kunne uddanne sig. Og det her ønske om og behov for at uddanne sig, og kunne træffe de gode købsbeslutninger, det er det, vi skal tale ind i med vores content. Og i sidste ende, så handler det basalt set om en ting, det handler om at opbygge tillid. Det er det B2B-content, det gør, når det rigtigt fungerer, det er, at det opbygger tillid. Hvis du spørger folk, og jeg har gjort det mange gange i forbindelse med oplæg, hvad det egentlig var sådan det definerende for, at de valgte den ene leverandør frem for den anden, så det er næsten altid, forudsat selvfølgelig, at man har den rigtige opfattelse af pris kontra kvalitet. Jeg stolede på dem. Jeg følte, jeg havde en god mavefornemmelse i forhold til, at de kunne hjælpe mig. Jeg følte, vi var på bølgelængde. Det handler rigtig meget om tillid. Og den relation, der findes der. Og den kan altså både opbygges og understøttes gennem indhold, fordi du får mulighed for at dele ud af, hvad du mener og hvad du kan. Og på den måde kan du bruge B2B-content som en strategisk del af dit salgsarbejde, fordi du kan simpelthen bruge det som benzin på den her motor, og hjælpe dine modtagere hen et sted, hvor de føler, at det er det rigtige at indgå i et samarbejde med dig. Det var det, jeg havde tænkt mig at fortælle om, hvordan B2B-content i relation til en købsrejse virker, hvordan man kan gribe det an for at få godt greb om det, og hvordan man kan omdanne idéerne til nogle helt konkrete produkter. Jeg håber, du fik noget ud af det. Kan du have en god dag. Hej.